Ja, hvad er det for en lyd?
ellers finde på? Skal du også ud og gå med Slise her? Ja, hvor er du dygtig. Ja, det var godt. Det var godt. Wow, hvor er du dygtig. Ja, den er lidt sværere, den der, hva'? Den er lidt sværere, den der. Ja! Prøv at se her. Mysli, se her. Jeg ved ikke, for en musli. En anden hund. Kom. Kan jeg få et fokus? Ja, jeg kan godt se, der er et barn også. Der er et barn også. Dygtig! Okay. Har du set de her? Ja, de her er også lidt spændende. Det er meningen, du skal spise de her. Undskyld, vil du have den? Må jeg få den igen?
at den anden hun er mere spændende, hva'? Børn, må hun hilse? Ja, det må i hvert fald. Hva, Misli? Jeg plejer ikke at være bange. Der var nogle børn. Hva? Var der et lille barn? Nå, hva? Hvad er det for en? Hva, Misli, var der et lille sødt barn? Hva? Hva? Var der et sødt lille barn? Hun er simpelthen, hun elsker børn. Ja. Og hun elsker alle mennesker, hun overhovedet møder. Ej, Misli, hvor er du fræk. Så hun er... Men det ligger også til racen, at de skulle være gode til børn. Nå, okay. Hej. Det er en tjekkisk hyrdehund. En hyrdehund, ja. Ja. Åh, og hun er simpelthen... Åh, der er et lille barn. Hva, Misli, du bliver helt ekset. Du bliver helt ekset. Ah, så skal vi ud og gå lidt igen. Så I kan få lov at spille musik. Ja. Tak for, at vi måtte hilse på. Hva, Misli, det var godt. Fik du hilse på et barn? Så er din dag reddet nu. Ja, du fik lov at hilse på et lille barn. Ja. Oh. Ja. Det kan ikke rigtig lade sig gøre. Ja, bare Misli, var der et lille barn? Ja, det var sødt.